Jeg hedder Kasper Ingang Pedersen. Jeg er født 27. maj 1992. Spiller midterforsvar. Jeg har fået min fodboldopvækst i Hillerød Fodbold, og sidenhen skiftet til AB, hvor jeg herefter er kommet til Helsingør. Jeg har spillet siden 30. juni 2011. Før jeg blev midterforsvar, har jeg spillet højre bak og venstre bak samt midt. Ved siden af fodbold, der studerer jeg på DTU i Lyngby, hvor jeg læser til bygningsingeniør. Og ellers så arbejder jeg på et privathospital i min fritid. Jeg spiller i Helsingør på grund af primært det gode fodboldspil og måden, at tingene bliver gjort på heroppe.